Yes, closing in. Relocating the safe zone. Fuck. Table. Hostile dropping into the area. What? Clear to engage all targets. Okay, en 1911. Hvorfor er det ground loot, når det er legit? Det er legit den samme pistol. Det er legit den samme... Øs. Hvorfor er den samme pistol som ground loot? Altså, slap af, mand. Slap af, mand. Ah, skide godt. Så du ham allerede? Hvorfor trykker jeg af? Jeg ved ikke, om jeg bare har... Scavengeren på kortet, da du landede. Du forsvandt. Nej! Ja, ja, på den måde. Åh, han var low. Det kunne være, man skulle lave et loadout med denne her. Oh. Ah. I see him. What? Det er sjovt med mig. Hvad var det, man siger, det der dæk var clutch? Holy fucking shit, mand! Nej, stop, din taber. Stop! Der er ikke nogen af dem, der er fucking loadout. Laver du sjov med mig, mand? Oh my god. Drop on the way. Oh shit, zone. Jeg har slet ikke set zone. Oh my god. Am I dying? No, I'm not. Drop inbound. Vi er ved, det kan jeg ikke, jeg kunne ikke nå det. Jeg har for nøje på. Hvad skal vi tage? Hvorfor skal vi tage? Bare regn på 5, lad os gøre det. Er det et kæn? Kæn UAV? Kunne du lige forestille dig, hvis det var, man? Er du dum i fedt køn, man? Løs.
Jeg havde det på fornemmelsen. Jeg fucking vidste. Jeg fucking vidste, der gjorde jeg. Hvad er Fara? Oh. Jeg tør ikke at pusse med den her MP5, for jeg ved ikke, hvor god den er. Enemy UAV overhead. Oh. Ja, det sker altså, når jeg lige kommer til at slå min, hvad hedder det? Nej, det kommer til at... Hej, jeg kender ikke det, når man har sådan en ordentlig lang... Jeg føler, at man kommer ordentligt hurtigt op. Jeg ved ikke, om I også føler på samme måde, men jeg føler virkelig, at nogle gange, så kommer de op som lynets hastighed. Laver det sjov, mand. Drag arm og det hele, mand. Please, alt hvad du har kært, please give me plates. Og en box, hvor det er sygt. Holy shit, stop! Åh, det dumt, jeg gik i panik. Time to earn your freedom, soldier. Lol. Hvad er våben med det? Var det XM4? Det må være XM4, det der. Er du dum, han blev boller over den. Hvor døde jeg henne? Hvor fanden døde jeg ham? Steady push. Jeg bare gå ud fra, at hun fik ham der. Holy shit. Nej, ikke nu. Gas is closing.
Closing in. Relocating the safe zone. Fuck. Table. Gas is closing in. Ah, min røv, min røvknogle. Det går ordentligt ondt. Min røvknogle gør ordentligt ondt nu. Åh, er der dumt min røvknogle? Jeg ved ikke, hvad jeg skal sige. Jeg er røvknogle, hvad? Hale, den der halepindsknogle der. Åh. Oh. Ej, så rigtigt. Så tak for follow, smarte heimer. Hvad er manden? Skal vi game, eller hvad? Skal vi game? Nå, så skal jeg lige høre min sang igen.